række tøjet og vise ansigt. Selvom kirken jo ikke ser ud, som den plejer, så kan vi jo godt gøre lidt af det, vi plejer. Så med forlov vil jeg gerne have lov til at sige et par få ord. Allerførst skal I jo have en hilsen, som man får i kirken, og en af dem lyder på denne måde: noget være mere og fred for Gud og Far og Herren Jesus Kristus. Kirke handler jo i høj grad om ånd, men vi kan ikke være kristne med os selv. Det er en selvmodsigelse. Så kirkelivet handler i allerhøjeste grad også om mennesker. Mennesker, der mødes, mennesker, der deler, og mennesker, der tager imod. Og siden kirken er sidst blev renoveret, jeg tror nok, vi er nået frem til, det var omkring 40 år, at der blev malet lidt herinde, der har mange ting ændret sig. Og jeg skal være den første til at sige, at i den her tid, som repræsentant for Folkekirken, er det ikke altid lige nemt at åbne aviserne. Fordi der bliver skrevet rigtig meget folkekirke, om dens berettigelse, om vi skal åbne eller lukke, eller hvad vi skal. Og det felt skal vi som præster og vi som kirke kunne være i. Det er klart. Og det er godt for vores egen praksis, det er godt for vores kirkesyn, at vi tager de her diskussioner. Vi skal ikke bare hvile på laurbærrene eller på fordoms tid. Det tjener ingen. Så de her diskussioner er rigtig sunde for os alle sammen. Men det er jo klart, hvis man spørger mig, om vi stadigvæk har brug for en kirke her i 2012, så er mit svar klart og rungende: ja, det har vi. For 50 år siden var det jo stadigvæk en indgroet praksis i mange mennesker, at man bare gik i kirke, slutningen af starten af ugen, som søndagen var. Og der blev sat meget spørgsmålstegn til. Det gør vi i allerhøjeste grad i dag. Fra man er helt ung, de unge mennesker, jeg har med at gøre, de stiller spørgsmålstegn. Forældre stiller spørgsmålstegn, og stort set alle generationer er begyndt at stille spørgsmålstegn til det, de gør. Og igen godt for det. Jeg ønsker jo ikke at stå her om søndagen for eksempel. Det er en kirke fuld af mennesker, der er der pligt, som måske senere i deres liv afstøder kirken helt, fordi det er det, den blev for, som er stor pligt. Jeg ønsker jo en kirke og menighed af mennesker, som gerne vil komme med noget, og mennesker, der gerne vil tage imod noget. På mit kontor, da jeg fik embedet overdraget, der lå den her bog i min region, og det er et gammelt protokol fra, som er startet i 1909, hvor man har skrevet op, hvor mange aldergæster der har været. Altså hvor mange der er gået op til alderet, det er huske. Og det er jo lidt interessant at se, som gennemsnitligt, hvor mange mennesker der har været. I 1909 var der i gennemsnit 22 mennesker til alders. I 1962 var der 14, og præsten er ikke så nøje regnet i dag, så jeg holder ikke regnskab, men jeg vil skyde på, at det ikke har ændret så meget siden 60'erne. Så mange ting har jo ændret sig på 100 år, for eksempel, siden den her bog startede. Og mange ting har ikke ændret sig. Og det felt må kirken jo så finde fodfæste i, så vi de næste 100 år frem kan blive ved med at have en vedkommende kirke. Og det skal vi alle sammen hjælpe med. Vi kan jo ikke ignorere, at vi har at gøre med en blanding af kultur og tradition og tro, og selvfølgelig ikke mindst det sidste. Og ingen af de tre ting kan vi undvære. Det er altså ikke forbudt at stå i kirken og tale om kultur. Det var jeg altså dig, det var ikke vi er også kulturformidlere, og vi arbejder. Vi vil også høre om migration. Men vi er her også, fordi at vi har en tro. Og det skal vi selvfølgelig blive ved at have med. I det her rum kan man altså bare sige nogle ting, bruge nogle ord, som vi ikke kan inden for det her rum. Og derfor har kirken i højeste grad en berettigelse. I det her rum er der meget højt til loftet, der er faktisk uendelig højt. Så det troen skal vi ikke finde ud af det her rum. Jeg er glad for, at I har lyst til at komme i aften og se jeres kirke, for det er jeres. Det er jeres kirke, og I er altid velkommen. Det håber jeg. Og nu bliver huset smukt.
Dengang kong Salomo byggede Guds Herrens tempel i Jerusalem, sagde han: Gud satte solen på himlen, men selv vil han bo i mørket. Nu har vi bygget en kirke, for at Guds navn kan bo midt i blandt os. Så kan vi spørge, jamen kan Gud da virkelig bo på jorden? Nej. Himlenes himmel kan ikke rumme Gud, langt mindre det hus, vi her har bygget for. Men vi mennesker må have huse og samle til. Og til os sendte han sin kære søn Jesus, som blev døbt af en menneskehånd, stadfæstet ved Gud himmel, og han skal bo i vores huse. Således kan